Jamen, jeg hedder Martin Tim, og jeg sidder i ID-riget nede i Mejlgaden i Aarhus. Jeg repræsenterer World Perfect, som er et kollaborativ, som også har sit udgangspunkt i ID-riget. Det består af en blandet gruppe mennesker. Der er grafikere, der er tekstfolk, der er fotografer, der er proceskonsulenter, der er kaospiloter. Og vi har fundet sammen egentlig med det udgangspunkt i, at vi gerne vil arbejde med en type opgaver. Så har vi fundet en styrke i den sammensætning af kapaciteter, som vi er hver især. Og så har vi igennem en del workshops og arbejde over et længere stykke tid, arbejder os hen mod, hvordan vi kan få det her kollaborativ til at virke, på samme tid med, at vi hver især har vores egen virksomheder. Hvis vi har en opgave eller et projekt, så melder folk sig sådan set ind, først og fremmest, fordi de har interesse for det. Så det vil sige, hvis man tænker, at jeg kunne virkelig godt brænde for at være med i det her projekt, så det første, man tænker egentlig ikke, om man har, om det er min styrke, der lige passer hertil, eller om det er min kapacitet eller kompetencer, der skal bruges i projektet. Men som udgangspunkt er det, om man brænder for det. Og når vi så efterhånden, som vi så arbejder videre med projektet, så begynder der at opstå, hvad er der for nogle opgaver, hvad er der for nogle ting, der skal løses. Og så finder man ligesom dem, der passer bedst til at udføre det job. Og hvorvidt man så kommer til at sidde hands-on med en masse ting senere i processen, det er ikke så vigtigt for at tage afsæt og få det rigtige afsæt. Man siger, dels i ID-riget, der sidder vi nu 24 meget forskellige mennesker med meget forskellige netværk. Og det kan vi for først bruge på den måde, at hvis vi skal finde en, der kan noget specielt, så er det det nære netværk, vi bruger i første omgang. Fordi at så er der den der personlige relation også, som gør, at man også virkelig stoler på, at hvis der er en, der siger, at den han kender, kan hjælpe med det her, så ved man også, at det holder vand. Med hensyn til at finde opgaven, så er det også enormt vigtigt at bruge vores netværk på den måde, at der er altid nogen, næsten altid nogen, der har arbejdet med nogen inden for det samme segment eller lignende. Og man kan komme enormt langt med at søge den vej, i stedet for at gå ned til hoveddøren ved pågældende firma eller ved kommunen eller sådan noget, og så skulle igennem hele deres system. Jeg har siddet i andre reklamebureauer og sådan noget, hvor man jo stort set aldrig snakker med andre folk sådan, om andet end lige projekt eller arbejde eller sådan noget, når man var ude. Ikke? Det var meget sådan, som om, at det skulle være professionelt, sådan meget firkantet. Og der er det lidt mere løsslubben, også socialt dernede. Jeg har egentlig altid været meget online, så det er sådan noget, jeg ikke tænker så meget over, men altså, jeg bruger det meget til at komme i kontakt med folk. Og også fordi, at jeg sådan, hvis jeg ser et eller andet, der synes er fedt, eller altså, så skriver jeg bare til folk og siger det. Det er lidt det samme som i den virkelige verden. Altså nu jeg er måske ikke så god til at gå hen netop til en konference og mænge mig og sådan, på den måde. Men det er et spørgsmål om, at nogle gange så alligevel at turde gøre det. Og så tænke, at om jeg er ikke for lille til, at jeg godt kan kommentere det her. Eller sådan noget, ikke? Altså, det gælder jo bare om, altså, og ja, hvis man har noget at bidrage med, så skal man bare gøre det. Og det bliver de fleste mennesker glade for. Hvis jeg skulle starte en ny virksomhed, eller hvis man skal starte, så vil jeg virkelig overveje, hvem det er, der ligesom kunne være mine medsammensvorene. Altså virkelig kigge på både lokalt, men også online eller i alle mulige sammenhæng. Hvem er det, jeg ligesom kunne lære noget af, eller hvem var det, jeg kunne få noget ud af at sætte mig sammen med? Og så forsøge at se, hvordan kan jeg komme i kontakt med de her folk. Og det har vi også egentlig, i ID-riget. Det er en af de ting, vi også gør, tror jeg. Det er, at folk, der kommer folk ind, folk, der er lige færdige på et studie eller sådan noget, og kommer ned. Vi kunne godt tænke os at høre lidt om, hvordan sådan noget her foregår og sådan nogle ting. Og det er vi jo altid åbne overfor. Så det tror jeg bare, man skal benytte sig af, fordi man lærer virkelig meget på den måde. Og allerede der begynder du så også at styrke dit netværk, ikke? Fordi det er der, du laver de første kontakter.